Prøv lige at ringe til Michael her. Lige få tjekket op på, hvad der sker i lufthavnen. Michael! Ja, goddag, Michael! Ja, goddag, Jacob. Der er gang i lufthavnen her til morgen, eller hvordan ser ja, det ud? Ja, fuld smask på, som jeg plejer. Hvad er det allerbedste ferietip, du overhovedet kan give her til morgen, når man ikke skal tage med på ferie? Hvad er det bedste ferietip til, hvad man ikke skal tage med på ferie i dag, Michael? Ja, du skulle i hvert fald ikke gøre det så meget med i går, du. Han kom tilbage fra Tubuktu med en rumsonde. Så det kan jeg klart anbefale. Men jeg må smutte igen, du. Der er problemer hernede på syveren. Okay, ferietips fra Security Michael.